falder i sår på den bedste side. Sidder med samme musik nede i KBH's bedste side. Tager tilbage til en tid, hvor min skabelse var omgivet i tvivl. Det var mit fortabelse. For hvem kunne vide, om jeg ville komme ind og finde der død på gulvet, fucking rom, vin og pind. Et mind om en indlæggelse på intensiv. Få dage fra miste livet, så jeg måtte nedskrive for at få det ud. Lød mig modrive følelsesmæssigt, men der var ingen gud. Jeg blev et udskud mentalt frem, blot for alt. Salt i såret, når jeg tror, at dine dør er kaldt. Og fandt dig foran alt den kødsede tv. Skrev min dedikation i min CD. Vil ikke indse, det holdt mig for at spire. Men imellem os tilgiv jeg alt, og det er på papir. Vender opmærksomheden ind eller tænker over de ting, der gik galt i mit liv. Det fik det tilknyttet i min hænd. To faste venner var med det, der fik en tyv. Men følte, at jeg manglede en stor del af min familie, yeah. Pakkede min backpack og cyklede til skole. Jeg havde ikke lektie på min bord, men troede, det var meget på den her klode. De mente bare, at ud skulle smide mig i detention. Tro på dem, jeg kunne, så jeg blev drag som en depression. For min ambition skulle det have udløb. Følte ikke, at jeg kunne komme nogen vej, selvom jeg løb og løb. Gæster i vores hjem var en fucking tabo. Kiggede ud af mit vindue, hvor jeg fik øje på en super nabo. Okay, vores grip er fucked up, det er sandt. Men det er svært for to måder at prøve at gemme. Kæmpe i det fald, så vi forsvandt. Ud i gaden lyset smog, og lå det hele glide uhemmet af mok på vores blok. Skurk. Okay, I ved. Jeg ved, at han ville komme. Ja. Det startede ud med et nord, at jeg sidder i min mors mave. Jeg introducerede til stoffer, for jeg kunne fucking stave. En ud af otte af bordet, så skulle jeg få dem ønsket. Hvis ikke aborten er været fri, jeg havde hørt søstene. Hende brændte alene, jeg bare forladt. Vågnede op nat efter nat, kunne ikke finde min plads. Det vil jeg selv glemme, min mor har aldrig der. Jeg bare alene hjemme, de ting jeg går igennem, de har ikke altid været lige hjemme. Jeg husker psykologer, læger og politi. Ambulancer møder på min skole, efter jeg havde fri. Men hvad fanden vidste de om skat, hen gummi slangen. Hjælp mig med at stramme, så jeg kan finde min gruppe over frem. Blev lige glad, hvis for det var hærdet. Folk en glad facade, men inden min folk kun havde smertet. Men hvem gider lytte til en fucking kriminel, der har brugt år i en selvvalg? Yeah.